vores server. Introduktionsfilm, om man vil. Vi har bygget rundt om spawn her. Lige hurtigt med administrativ. Bare lige for folk, de havde et sted, de kunne genkende, var ved at sige, i stedet for de bare spawnede ude i en fucking skov. Og så er der lige nogle rails hen til den første village, vi har fundet. Hvor vi så har slået os ned. Derfra har vi så forbindelse over til en af de andre NPC-genererede byer, der er på mappet. Det kommer vi så til her. Det er det første stop egentlig, man kommer ind fra, når man er spawnet. Og her mangler der selvfølgelig en vogn. Typisk Minecraft, og det bugger. Så de her fucking cards der, de forsvinder. Rimelig når man er afsted med os. Der skulle gerne være en kart i hver ende af banen. Så når man kommer ind her, så skulle der gerne være en klar, der bliver skubbet afsted. Så der kommer en ned den anden ende også. Så man ikke behøver at have en med. Men ja, det er første gang jeg har set den her bugget, ellers så den virker hele tiden. På en multiplayer server. Nå, nu lige have fat i en mere. Den kan man købe. Meget nemt. Rimelig simpelt system, kan man sige. Noget af det vi har bygget inden for de par uger vi har været i gang. En lille turistattraktion, når man vil hernede under. Cobblestone og en coal ned i en furnace. Sætter vi i gang i systemet. Så kører de rundt i et vist stykke tid. Yay. Det er så den første by vi kommer til, vi har slået os ned i. En lille hvide mark ind til højre. Vi kan med at de andre spiller et hus her. En lille sø vi kan fiske i til højre. Og jeg har fået bygget et trade house. Og en cobblestone generator. Det er ikke altid man gider at gå ned i en mine og begynde. En stack per minut cirka. Det første vi lige vil vise er vores mine. Vi skal lige have noget coal og noget cobblestone med. Og lige så vi kan komme ind en gang. Ja, god tur. Kommer vi ned i vores lille orm her. Med en masse furnace ud over det hele. Den ene her, den aktiverer gulvet, som så åbner. Så vi kan komme ind. Og her er vi faktisk nede ved bedrocks. De ligger lige nede under. Eller ikke. Jo, bedrocks. Det ved jeg. Så på hemmelig indgang, eller hvad fanden man vil kalde det. Redstone aktiveret en udgang. Og her er en combination lock med knapper. Fører ind til en slime farm. Man skal så trykke i rigtig række, selvfølgelig, og de rigtige knapper ad gangen, og så videre for at komme ind og ved at trykke på den der, åbner vi her. Den redstone over. Og her er udgangen. Samme princip. Redstone i bunden. Som så aktiverer piston, som åbner. Det er den der herhen. Combination lock her. Hvis
hvis man så lige kan finde ud af, hvad der er med. Vi prøver. Og vi kommer ind. Her spawner der slimes. Det er nice. Og udgang. Ups. Man kan ikke komme ind der. Nå ja. Det er så det, vi har bygget herunder. Mens vi har været i gang med at mine det hele ud simpelthen. Og igen, udgangen kan også aktiveres fra den anden side af, på samme måde som man kommer ind. Den ene der. Og så er der åben. Nu har man skulle lægge nogle trapper her i stedet en dag. Og det tager sig sin tid at hoppe op. Yay. Nå, lad os se, hvad det næste program. Jeg vil da prøve at kigge på en af dem her, eller hvad? Ja, der er selvfølgelig den her nye en, jeg har bygget. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde den. Powerplant. Der er en dispenser derinde, der skal fyldes op. Så spytter den tingene ud, som så power bagenden, der kan se, der er ild i den. Eller og her, alle de her ting, de virker kun så længe den har noget at spytte ud i den maskine der. Og den kører på et item, det ligger despawner. Og når den despawner, så spytter den en ny en ud, hvis der er. For at holde gang i ledningen. Så hele den bygning, den virker kun så længe, at der er gang i powerplant. Og der er ikke nogen mod på, der kører til det eller noget. Og herunder har vi en melon farm. Hvor der er kun 4 gems derinde. Men der er i hvert fald noget i butikken, kan jeg se. Den viser i hvert fald rød. Så lad os komme nogle meloner op. Okay, det er ud igen. Og på siden af, der har vi en sugarcane farm. Der er 3 rækker, der kører på. Og den lyser også, når der er en maskine. Men tilbage til togstationen. Den får lige en omgang mere nu, når vi er her. Yay. Og den her, den bokker selvfølgelig igen. Skal jeg få de kart der? De er fandme stukket af. Nå. Op og købe en mere. Men jeg køber dem jo fra mig selv, så det er jo ganske nemt. Der kan man selv sætte en shop op med en slab. Så dukker man sig eller holder shift nede. Og slår på den en gang. Ganske smart. Går og bruge den som en showcase. Og den vi sender afsted før, den er selvfølgelig også væk. Det er flot. Ja. Nå. Ned den anden ende med en. Så går jeg lige bruge en. Ud med dig. Og hen på plads. Nu er der en i hver ende. Så passer det. Ja, vi smider igen vej. Det er meget smart. Hop. It's a one way. Og her er så forbindelse over til den anden NPC-by. Og der skal selvfølgelig altid være goddag.
hvis de ødelægger ting, når de springer i luften. Er ikke til stede på grund af lille plug-in, vi har. Der er ikke noget mere træls end at komme hjem og så se hele ens hytte, den er eksploderet. På grund af en fucking creeper. Men der er dog stadigvæk skade og så videre. Så de går nil og naller uden armor. Og den by her, den er lidt øde. Der er ikke rigtig nogen, der er kommet hertil endnu for at bygge. Det vil så sige, at jeg har lige været forbi. Lavet et sommerhus eller noget. I hvert fald til salg. Der er en gildesal. Det er bare at trykke bord og stol op. Og lige bordene til de andre stole der, sådan. Så er der sgu plads til alle mand. Og der er selvfølgelig også lige en hemmelig nedgang til en mine, hvis det var noget. Og der er en charting table og en brewing stand. Masser af chest, der putter noget i. Seng. Og så videre. Og fuck, hvor er I zombier. Nej, de er træls. Der er bygget et kagehus. Hvis det var noget for nogen. Og hvad er det taget det her? Ja, serveren har været op siden Minecon. Jeg lejede på serveren. De første 3 måneder er købt og betalt, så vi er sikre på at have et sted at spille de næste 3 måneder. Det er skønt. Men tilbage til vores lille by, som vi har bosat os i. Se om vores lille her det virker. Det gør det. Den kører ned i den anden ende. Sugarcane farm, en af de første vi lavede. Hvad har vi her? Vi er ved at lave nogle butikker. Der er lidt guf til salg, hvis man er rød. Og en af de andre spillere er ved at lave et lidt større et her. Med fokus på metaller, guld og jern, diamanter. Men vores tradehus kan jeg lige demonstrere en gang. Og det er så simpelt, hvis man nu kan ramme. Men den ene smider en genstand op, man vil bytte. Nu ned i håndtaget for at sige OK. Og går der og annullerer. Men op med den. Går over den anden side. Der er jo kun mig lige nu. Men den anden står her og smider sit ind. Men kan stadigvæk ikke ramme. I med lortet. Trykker ned. Så vil vi gerne bytte. Det gør jeg også. Og de bytter plads. Og den anden har selvfølgelig fået det, han skulle have. Og cobblestone generator. Og det er simpelt. Det er jo en piston, når det er en og det andet. Der er lidt obsidian i baggrunden, for at vi ikke hakker hul i huset. Men ellers er det bare vand og lava. Lava i midten, der kører ned, så vand på siderne af. Og en ved den. Og der var lige et sted her ved en tjerner. Og den går op til 50.
Selvom den ikke lige viser sig så tit, der var 41 blandt andet lige imellem. Her har vi lufthavnens hjem. Ja, det hedder han. Men ud igen. Nå ja, der var ikke så meget mere at vise. Ikke lige nu. Der er selvfølgelig, som man kan se, plug-in på, der gør, at man gør døre og så videre private. Men jeg tror bare, jeg vil hoppe i coin. Det var hyggeligt lige at vise jer rundt. Tak for turen. Adios.